Hej med jer. Jeg er lige taget tur med 840, hvor jeg kører med Discount. Vil jeg lave såbed til såmaskinen. Lige for den sidste tur. Vores såmaskine har jo ikke nogen hav på, så derfor er jeg nødt til at have foran. Og der synes jeg, den her Discount, den gør det rigtig godt lige foran. Men så har vi ude og givet en tur med en stor hav. For lige at lave fat såbed. Og vi så set får noget ukrudt til at spire frem. Og så kommer vi igen med havnen og får det havet op og sidder noget ukrudt i hele den måde. Og så, så laver vi fat såbed igen. Så. Men nu det sidste gang, vi lige skal have, så skal det sås. Måske senere i dag. Hvis ikke det kommer en voldsom masse regn i aften, så skal jeg ikke ud så i hvert fald. Det melder de i hvert fald lige nu, der godt kan risiko for. Så det er lige nu, der ved jeg ikke lige, hvad jeg skal. Det tager vi lige senere i dag. Men for en uge. Det har godt nok været en travl uge. Meget frustrerende uge. Og jeg har godt nok gået mange tanker igennem. Hovedet mig, fordi den høst, den er godt nok ikke nem i år. Det kommer bare ikke det vejr, som vi gerne vil have. Jeg tror, vi sammen nok har haft 10 timers sol eller sådan noget. Så har det bare været overskyet, og ja, lidt regn er det også kommet. Så det var dejligt. Ellers så har vi godt nok været i gang med høst. Og det har været lidt af nød, fordi vi der er jo ikke rigtig udsigter til noget bedre vejr. Så jeg synes, vi er nødt til at komme i gang med høst, og alt så nækker bunden der helt lige, så vi ikke kan samle op. Men vi har så ikke kunne høste noget under 17% vand, tror jeg. Det er vist det, vi kom ned på, ellers så har vi høstet her omkring 17-20% vand. Så det er bare, det er godt nok bare noget skidt i år. Noget lort i år. Det er frygteligt. Frygteligt år. Med høsten i hvert fald også. Det er ikke nemt. Så der går mange tanker omkring det, der rigtige vi er i gang med, eller om vi bare er nødt til at slå koldt vand i blod og vente, eller sætte håb på det gode, hvad det kommer. For lige nu der er bare ikke nogen udsigt til godt vejr. Næste uge ser også bare virkelig skidt ud. Det er i dag, det er den 19. Så vi er også ved at nå langt hen. Skal vi gerne snart til at høste noget. Men jeg laver sådan en lille sammendrag af, hvad der er sket her igennem ugen. Så ja, det er selvfølgelig typisk. Når man skal bruge ovnen, så den punkterer. Så heldigvis havde vi da et reservehjul. Det kan jeg nok lige smide på. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Uha, det gav da varmen. Jeg tror, jeg skal hjem og shorts på. Så blev det skiftet. Det er lurt. Så er vi kommet afsted med hele Kyld og hele familien, der er med ude og samle baller nu. Der er Christine over i den anden traktor med den lille. Og en der hunden med også, så det er bare en ren hyggetur. Vi er taget på søndagstur. Så blev de baller over at gære vognen. Og det var det sidste læs. Men jeg er lige kommet til at lave en lille loop, så han skal lige lave hul i en, så nu skal lige have en gang tape. Men jeg kan bare lade som om, ikke har set det, så glemmer vi det. Så er den. Så er det tape til, så kan vi ikke se det. Så er det glemt. Så høster vi igen. Eller prøver igen, det er ikke stadig. Det er stadig ikke optimalt. 17,5% vand, det er stadig ikke for meget. Vi kan ikke på de 15, men jamen, nu er jeg ikke kommet ud af høst, så må jeg køre blå. Jeg skal bare videre med det, som jeg har fået i gang med i går. Nå ikke så langt i går. Det er sådan lige lidt våd op for oven. Jeg er stadig lidt i dag, men jeg prøver lige igen, så jeg ikke kan komme over det våde nu, og så kom derhen af.
Det er lidt våd lige her. Der er også der er en plet, han ikke kunne køre med gyldovn. Der er lige sådan en firkant. Men det er også lidt svært at styre dybden. Ploven er, den går lidt dybere i, fordi et landhjul tager også går dybere i. Så det kan også endnu svært at trække, samtidig med at det er våd. Jeg tror, jeg kommer igennem det. Jeg skal bare lige over den firkant, så skulle det helst gerne blive bedre. Det går lidt nemmere nedad, end det gør opad. Så er jeg ude med ploven igen. Og videre med det stykke hernede. Men jeg er våd hjem. Bo han er kommet hjem og tilbage på ferie. Så fik vi endelig startet mig, der skal op igen. Og gang med høsten og høsten sidste uge. Der er lige et lille stykke her på 4 hektar, hvis jeg skal have taget. Så er vi færdig med roen. Du er med en del grønskud. Noget korn, der ikke er helt moden endnu. Den er meget tv-moden, den der vorbyg. Men tænker vi er nødt til at tage nu, for ellers så blæser det andet nok bare af, hvis ikke får gjort det. Vi har forsøgt på at få det grønne taske fra, men vi kan ikke rigtig få det til at tage mere fra, end vi gør. Der kan man se nogle af de her grønne skud, som jeg snakker om. Altså når korn ikke er helt moden. Det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Det er i hvert fald svært at vente på dem. Det var jo lang tid før de bliver moden. Så der er lidt der, altså en plet lige der i hvert fald. Så er vi klar til at så raps. Men vi skal så noget raps, så skal vi lige så sådan noget øgro. Hedder det. Og det skal vi, fordi han var de steder, han ikke kunne køre gylde. Så prøver vi så noget af det her øgro her. Det er sådan noget organisk gødning, som Daka laver. Det er lavet på benmel og ja, nu skal jeg ikke kloge, hvad det er, men det er lavet i hvert fald noget, Daka laver. Som vi så kan bruge som sådan en startgødning. Vi har aldrig prøvet det før, så nu skal jeg selvfølgelig give det et forsøg. Se hvad det bliver til med rapsen så. I de pletter, hvor der ikke har fået gylde, så får det noget af det øgro i stedet for. Og det er selvfølgelig de våde pletter, så det er ikke, det bliver nok ikke helt sammenlignet, men nu må vi se. Nu prøver vi det. Og det er grunden til, at vi putter i såmaskinen i stedet for gødningsspredderen, det er fordi, at det skal helst under jorden, så virker det bedst. Så det kører jeg ud og sår først, og lige giver det, får det et stykke ned i jorden, og så sår jeg raps bagefter. Så det er klar. Så er jeg allerede tilbage. Jeg kører stadig og havre nu. Nå, tak fordi I har set med. Og husk at abonnere, hvis I vil se, at næste uge bliver bedre, når vi får høstet vores korn. Hej hej. Hold me close till I get up. Time is barely on our side.